Hvad er der galt med dig? Silja, join mig! De her bots er din ice. Nå, det er min egen server. Fuck, hvor er det klamt, en af bossen hedder urin. LOL, så kommer han med sit fede speedhack bagfra ham. Bots, det er 100% sådan nogle fede tysker. One-shot han fik. LOL, hvis jeg var så syg CV som jeg mod bots, man. Fuck, så vil jeg blive bedømt som verdens sygeste hack. Nogen der gider at give mig X22? Ja, jeg har. Send! Ej, det var gas. Jeg har mit egen lille shakerbot her. Prøv sådan, han får one-shot igen. Og så lige ham der. Fuck, de stinker. Bots FTV, man. Fucking lorte. Silja, du recorder ikke, vel? Nej. Og hvis du gjorde, så lagde du det ikke ind på YouTube, vel, Silja? Nej. Fuck, de pre-fire skyder på fake jump med den klok. Firman. Pisspil, altså, så kommer han bagfra. Silja, jeg har en 17-4 skål, hvis jeg bare Hold nu kæft!